Jeg har ikke brug for din hjælp. Jamen, det er mig, der er ældst. Au! Du bliver nødt til at vende for. Hej Marie, bare kom ind. Marie, din søster, der er noget ikke er rettet op på jeres forhold. Hvad var det, der skete? Jamen, det hele startede med endnu et af vores latterlige skænderier om, hvem der bestemmer, hvem der ikke gør. Jeg er jo hendes lille søster, og hele mit liv har hun bestemt over mig. Ja, lige fra hvilke venner og kærester jeg skal vælge til, hvilket universitet jeg skal begynde på. I min raseri over, hvor sur jeg var på hende, så kom jeg til at slå hende. Det var forkert af mig, det ved jeg godt. Vi snakkede ikke sådan en hel måned efter. Ja. Der var det skete. Ja, trafikulykken. Og nu har jeg bare så dårlig samvittighed, at jeg aldrig fik retråden ud. Hvad vil du sige til hende, hvis hun stadig var her? Undskyld. Jeg er ked af, at vi aldrig fik snakket om det, mens vi havde chancen. Det var ikke med vilje, og det ved du også godt. Jeg vil bare gerne kunne kontrollere mit eget liv. Jeg elsker dig jo. Tak for alt. Vi ses jo nok en gang.